Så. Nu se om det virker. Det er det der monstrum, hva'? Til at pakke ud med. Det er bare at passe på nalderen. Og det er så siden. Se her. Sikken dynge. Jo, her har vi så en kasse til. Så mener der godt nok grandbil i en hel del om den anden. Det gør han. For det skal til side. Se, her er den anden kasse. Den øverste, det er den fra Sony. Og der står en, på låsen, der står også Sony på den begge to. De er fuldstændig selvfølgelig ens. Skal de da være. Men den her, der er altså, man må der lige så mange, hvad hedder det, manualer i den her, som den fra. Nede fra parallelimporten. Jo, det er vist fuldstændig sammen. Godt, lad mig lige skulle prøve at snuppe kameraet. Sorry, kom lige til at trykke på lidt svært med en hånd, men det går vel. Jo, her, du kan se, her kan I se, der er lige så mange manualer og sager. Det er helt vildt, det de sender med. Nu kommer de lige så tæt her i ad. Prøv at se. Eins. Zwei. Und drei. Det er jo fra Padborg, så vi skal have lidt tysk med i også. Så er det lidt her også. Skal vi have gang i. Så skal vi lige have købt sådan et stativ til at sætte den her i. Her har vi så goodies med et, ja, det er til laderen selvfølgelig. Stikket. Den har vi her. Ganske almindelig omformer. Det er den der, den her, det er så, hvor kan vi se, det er bedst. Det er den, der skal i, ja, i kamera selvfølgelig. Og herovre, her har vi, hvad hedder det, HDMI-stik. Hold da op, ryst det hele over. Der er så sådan en, man kan sætte foran på linsen til at have forskellige filtre inden bagved. Så man kan lave ligesom i det der, hvor de alle mennesker lige uploader billedet. Det er den til at forlænge kablet til selve kameraet. USB forlænge kablet. Til når, så kan man sætte den direkte til computeren og så overføre billeder og film, og der er batteriet, standard batteri, der følger med. Der kan man jo få et, det her det hedder noget med 50, og så er det et, der hedder 70, og et, der hedder 100. Det er på 100, det er jo nok sådan her, ja. Så det stikker jo helt bagud på, men det kan så også holde en køren i over 10-12 timer på den højeste opløsning, når man filmer. Her er så selve aggregatet. Nu havde jeg været rar lige at have to hænder fri. Men det går vel.
Rolig, rolig, rolig. Der har vi maskineriet. Se, det som jeg snakker om. Det kabel der, eller hvad hedder USB, se. Det sidder bare lige ud her på selve maskineriet. Nu er det bedst at se her. Den kommer bare lige ud der, så er man kan koble det her sammen med i denne ende, og så den her i computeren, så når det så er program, man kan lige installere på computeren, så finder den med det samme, du lukker lågen op her, så på den her, så starter det program op og er klar til at overføre de sidste nye med det samme. Sådan ser den ud. Der skal batteriet så plukkes i. Og se hvordan det der linsen den kan hoppe rundt derinde. Det er det der steady shot. Det er helt vildt. Man kan jo saftsuse med hoppe rundt uden at kameraet det kommer til at ryste. Eller billedet. Undskyld, billedet. Helt ind i alle de der forskellige Sony lens et eller andet. Det skal selvfølgelig være sådan nu. Ja. Og den kan zoome gange 55 op til zoom, og så kan man stille om til digital zoom, der kan zoom helt op til 350%. Det er fuldstændig vildt. Og der er så de forskellige billeder i. Man kan tage billedet i 8,9 megapixel. Og progressiv, det er et eller andet med den måde, den optager på. Og det der, hvor var det stå hen? Så nu er vi hen. Sorry. Der, det er det der med, du kan se steady, I kan se balance optical. Det er der slået til på den her, altså filmen, men nu det kan jeg da se, sådan som den hopper. Og så har vi her, lige brug det ikke, det går lidt bedre, så altså lige brug begge hænder, hvis det kan lade sig gøre. Nej, det er lidt noget lort. Sorry. Nå. Men altså, kan man komme til at fokusere på det der? Lidt. Jamen, der står det samme. Man kan godt spille i, du kan sige, lidt dernede i højre hjørne. High quality surround sound. 5.1.2 eller sådan noget, tror jeg det hedder. Og her har vi så, ja, der sidder jo så beskyttelse kort. Der sidder også den der USB. Og her, der har vi så, hvad hedder det, powerknappen, men den er lidt lav, den er som standard, så er den lav, så med det samme, der lukker den her skærm op, så starter den, så tænder den automatisk, så er den klar til at optage med det samme. Men ellers så kan man ellers så kan man bare trykke på den knap der. Og den der, det er til, hvis du vil se, hvad du har den ved siden af der, det er til, hvis du vil se, hvad du har optaget. Og herinde er der så plads til SD-kortet, hukommelseskortet, den øverste er til en mikrofon, og den nederste er til, at du kan tage høretelefoner for, og så få lyden direkte ind. Og der er også stereo-højtalere her foran forneden, med vindstøjreduktion og alverdens ting. Og
herovre på den anden side er der en lille bitte snip også. Her er så til den øverste til laderen, og den nederste til, at du kan koble HDMI-stik i, så direkte over i kompatibel TV. Og den der, den er som sagt til, at du kan overføre filer omgående, du sætter den sammen med computeren. Var det så det? Nej, så er jeg forresten også lige, undskyld, så er jeg også heroppe. Der er jo zoomeren. Og den sidder her lige bagved. Det er, når du, mens du filmer, så kan du bare lige trykke på den, så tager den et billede. Og den kan også stilles til, den automatisk holder øje med, om folk, de, mens du filmer, om folk de smiler til et eller andet. Man kan sætte den til middelsmil og højsmil, og så hver gang den observerer det, bing, så tager den lige billedet samtidig med, at den filmer. Det er nemlig smart. Og her sidder den, undskyld, her sidder den der, du trykker på hver gang, du skal optage og sætte på pause. Men man kunne da lige prøve at sætte batteriet i en. Du kan lige prøve at sætte det kamera herovre, så det lige kan stå lige så stille lidt. Det er det ganske umuligt. Det flyver jo rundt det hele. Nu så lige se, hvordan ser det ud. Det kan vist godt lige gå. Og så tager vi lige, tager det her af. Ellers er det ikke umuligt at se, hvad der foregår på skærmen. Og den her. Det sidder godt. Sådan. Og så, se om det er til at komme til at gøre, så det kommer med. Det ser altså sådan her ud. Det der, det skal selvfølgelig opad, eller lige lukke, ja. Og så skal det bare plukkes i her, sådan, og så er det knap den, når man skal, hvis man har, så man kan skifte dem ud, så er bare lige at rykke den tilbage, så ud med igen. Så nu skulle jeg gerne lige sige dig-dig, eller bimmelim, når man lukker op her. Det gør det ikke. Jo, der var bare lige lidt forsinket. Og se, så er han klar til opsætning. Med sprog og helt skide. Så skulle den gerne lukke sådan. Det, lige i starten, der, det tager lige lidt inden, at den er blevet varmet op. Se, så var han der med det samme. Så luk så. Men så snart den er sat op, så går meget hurtigere med det der med at starte op og luk og sluk. Den skulle jo være lukket for længst. Ja, men så, hvordan skriver det så? Det var godt nok lidt rodet, men når man ingen stativ har skidt og møje lys, ordentligt lys og sådan, så må jeg blive sådan. Så er det bare... Det var den såkaldt unboxing. Tak fordi I gad at se med. Hej hej. Hej igen.
Hvis nu der er et eller andet, der er glemt at vise jer, det er der helt sikkert, så prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I godt kunne tænke at se, som er glemt. Jeg er forresten kommet i tanke om en ting allerede nu, mens jeg snakker her. Den der klap, der sidder ovenpå til at sætte blitz og GPS og modtager og sender på, den glemte der at vise. Men skriv endelig ned i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet, I godt lige vil se eller igen. Og så husk at like og subscribe. Hej igen.